Vi er i gang med at lave en skraldespand. Det er en opgave, vi har fået af kommunen, og den skal vi lave til Roskilde Lysfest. Og den har så fået nogle krav, at den skal være fyldt med lys, og den skal være bæredygtig, og det skal den være, der skal kunne være noget forskellige slags skrald i, som restaffald og metal og plastik. Og vi har jo lavet nogle skitser og ting og sager, hvor vi skulle regne nogle mål ud og have noget matematik indenover, og i forhold til, om det vil holde osv. Der er rigtig mange ting, som vi ikke troede, vi skulle tage stilling til. Så det er, vi er kommet til et punkt, hvor vi er lidt presset. Kammeratskab og samarbejde, det synes jeg har været rigtig godt. Det sjoveste ved projektet, det har været, at vi har været i værkstederne hver dag, og vi har været ude at bruge hænderne og vores hoveder på en kreativ måde, hvilket jeg rigtig godt kan lide. Vi har prøvet at svejse og skære træ og plader, og jeg synes, det har været en rigtig spændende proces. Hvad hvis nu vi fandt nogle skruer, der var meget kortere, og så vi satte en bold hernede?